så er dansk basketball tilbage på DK4. Sæsonens første tv-kamp er mellem to hold, der regnes som outsiderne til DM-titlen. Og samtidig er det revanche mellem de to hold, der sidste sæson dystede om bronzemedaljer. Hvem kommer bedst fra start? Team FOG Næstved eller Horsens IC? Det er torsdag kl. 19.